Tak til alle sammen. I dag, der er min plan faktisk at bygge lidt hus. Og hvis, ja, og der er min skærm lige blevet lidt lysere. Så fordi at jeg lige skulle samtidig ud. Og som I kan se her, så bruger jeg hack. Men jeg bruger det kun til at bygge. Så det håber jeg er okay. Ja, okay, man kan også bruge det til at smadre alt. Man kan også sætte destroy blocks på os. Det kan man sådan set også godt gøre. Den hedder MCPE Master. Jeg håber, vi vil downloade den. Jeg tror, at jeg skriver det i beskrivelsen. Nej, det er sgu ikke det, den hedder. Er det? Jeg kan slet ikke destroy blocks, og så smider den en hel række af gange. Skal jeg slet godt have noget. Sådan der. Okay. Så har jeg fået lavet mit hus. Eller omkring mit hus. Men så kræver jeg nogle. Ja, okay. Så jeg håber, I er fin med, at jeg bruger hack. For jeg bruger det kun til at bygge. Så der sker ikke noget ved det. Og til Frederik og Daniel, jeg er virkelig taknemmelig over, at jeg er med i jeres core rank. Hey, forresten, I skal sgu da se dem. Det er min yndlings YouTuber. Det skal jeg nok også skrive i beskrivelsen. Hvad de så hedder. Og så kan jeg nu. Nu gør jeg altid huske det. Ja, så. Det er bare fordi, det er rigtig nemt at bygge huse. Det er bare really easy. Det er blevet stort hus, ikke? Okay. Hov. Ja, okay. Så skal du lægge sit hus. Hvad skal jeg nu? Jeg kan også bruge det survival, så jeg kopierer alt sådan noget. Jeg kan også gå herhen faktisk og finde alt muligt. Jeg kan gå ind på potions, for eksempel Night Vision, Apple lige var det. Det er lidt tid siden jeg har installeret det lige i dag. Men I kan godt se, det er faktisk det er rimelig hurtigt, ikke? Og så kan jeg også lige gøre sådan noget. Det er det vildeste ved det, ikke også? Enchant. Level 100. Loading, fire respect. Nej, okay, det skal jeg sige. Ikke også? Det skal bare, okay? Kan godt se det? At. Den drejer. Nå, jeg er ikke rigtig, så jeg kan ikke at. Det er sådan set rimelig fucked ved det her. Ja, okay. Ja, okay.
Nej, game der var det. Ralling. Se så alt det der. Nå, okay, det er bare nej, lysen der. Okay. Minimap. Det er faktisk også rimelig fedt. Det kan jeg så også lidt til heroppe. Så kan jeg se, om der er nogle dyr hernede. Okay, den er helt OP. Nej, fuck. Sorry altså, min telefon den bugger. Nej. Nej. Ej, min video går i stykker. Fuck. Nej, hvis det skete det. Det jeg tror, der er sket. Hvis det er sket, mand. Oh my god. Håber det okay, hvis der kommer sådan en mega lille skærm. Nej, altså lægger den op. Så ellers ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. Men ja. Det er allerede gået op. Det er så minimalt på videre. Der er noget, min telefon den ikke kan klare, så jeg kan ikke gøre alt. Ja, okay, jeg står ved survival, man. Ej, hvor er det irriterende det her. Nej, det bugger igen. Nej. Jeg gør sådan der. Okay, nu er vi i creative tilstand igen. Så jeg har set mit hus, ikke? Det er, wow, det er for egentlig. Ved I hvad, jeg tror lige jeg klipper, og så kommer jeg lige gå ind i game, hvor jeg ikke er i. Hæk. Det værste, det er, at nu skal jeg skråtte, og så lader man spille, så lægger man det hele. Man kan faktisk også gøre sådan her, for så. Hvis man vil lave sådan en rollkraut, ikke? Så man lige gør sådan her. Godt. Eller bare hele tiden sådan noget her. Man kan også lave sådan en parkourbane. Den er umulig at klare, fordi det er 4 blocks, men ja. Jeg kan ikke jump over 4 blocks. Højst 3 blocks. Ikke høre på alt det, der var ikke i baggrunden. For ja, bare lad være, please. Så skal jeg ødelægge hele min dag. Som det allerede har gjort. Det er ikke noget nyt. Switch just relax off. Ja, okay. Men jeg tror, jeg klipper en video i. Nej, okay, det ved jeg faktisk ikke. Det går så hurtigt, så ja, okay. Håber I nåede videoen. Håber seriøst I nåede videoen. Og det der bug der og sådan noget, det er ikke ødelag fucking hele min video. Tro mig, det har de gjort før.
Okay. Nej, okay. Altså, skal jeg sikkert snart være sammen med min ven igen. Så. Jeg tror, det er så starten på det hele. Item. Okay. Prøv at se her, hvad jeg tit gør, ikke? Jeg gør sådan her. Potion. Så. Potion nitrous. Ja? Hold lige op. Jeg er lige i gang med noget. Jeg har løbet efter dem, siger. Det skal jeg gøre. Jeg kan lige klire over. Bam. Så her. Ja. 200. Så når det lige går væk, så har jeg. Jeg har lige glemt, at jeg skal slå det derfra. Så jeg gang på miste en. Jeg mister så en hel stack, men ja, okay. Nå. Okay, øjster. Fuck mit liv. Jeg har brugt 80% af min data. Irriterende! Men det er så resultatet for i dag. Ja, videoen har været faktisk rimelig lang af, hvad jeg plejer at uploade. Selvfølgelig er den ikke så lang for jer. De plejer sikkert at se sådan nogle, så giver det. Så jeg uploader næsten en halv times video. Men jeg uploader ikke så meget overhovedet. Tro mig. Jeg uploader højst kvarter. Men vi ses. Hej.